ser ødelagt om i morgenbrød. Jeg sidder og drikker kaffe. Hør her. Jeg sidder og drikker min kaffe. Og jeg hører på min radio. Men det stopper! Jeg har betalt 50.000 for den her lejlighed her. Og det er bare et brød som I. Kan I skrive lidt brød som mad? I brød! Det er veldig svært for mig. Men det er brød som I. Kan I stoppe? Det er vanskeligt. Jeg nærer min morgenbrød med selv på bundpris. Og min kaffe. Kan du starte? Kan I stoppe? Bare slap med! Bare væk med den kamera! Helvede mig! Nej, det er ikke... Helvede mig! Kan du gå et andet sted? Gå et andet sted! Vi ses på middag. Hvis jeg skal lage med grød. Og det er et skinner herude. Gå den gennem. Man var ikke så tæt for far. Du var ikke så tæt for mig. Stop! Ah! Start Petter, du kaster ting på sånn vegg så det går ikke helt, ja.